Hej. Nogle af bjergpassene i Frankrig, så har man et vist antal minutter fra at komme fra A til B, og der er simpelthen en tid, man skal overholde. Så er vi så småt ved at have første startdeltager på rampen heroppe. Start nummer 33. Så får kulturborgmester Bjørn Ellerslev vinket den første deltager i stedet. Så er der kun at sige god tur. Næste deltager på rampen, start nummer 35. Det er samme team som start nummer 33, der lige har forladt rampen. Det er Åke Andersson og Anna Sylvan. Anna er kone til Hans, der sidder i start nummer 33. De kører en Porsche 924 Turbo fra 1979. Det er en 2 liters maskine med godt 170 hestekræfter. Åke er en herre, som har kørt rigtig mange rallyer. Han har kørt cirka 1000 stykker. Og Anna er knap så erfaring. Hun har været med på cirka 15 stykker. De er med for at have det sjovt, og de håber bare på at få et rigtig godt resultat. Næste deltager på rampen er start nummer 39. Det er Walter Jensen og Monty Carland i en Porsche 911. Den er fra 1978 og også på 3 liter. De har kørt rigtig mange løb sammen, de to herrer. Og hver for sig. Det er blevet til over 1000 stykker. Anden køren har været med 15 gange tidligere, og chaufføren Walter har været med 2 gange tidligere. Det er hans anden gang, han deltager. Og så kan man sige, at Monte Carlo han har deltaget helt 42 gange tidligere, både i det rigtige Monte Carlo Rally og det historiske. Walter Jensen er en rigtig dreven herre. Han har vundet det europæiske mesterskab i rally flere gange. Det historiske mesterskab i rally flere gange. Næste deltager på rampen i start nummer 47 er en BMW 2002 fra 1974. Det er Torbjørn Dyge og nummer 49. Det er Peter Brandrud og Start Rød fra Norge, begge to. De kører en Volvo 142 fra 1971. Det er også en 2 liters 111. Det er Thor Johannessen og Anita Såsted fra Norge, begge to. De kører en Porsche fra 1971 på 2,2 liter. Det er 7. gang Kjeld og Bjørn stiller til start i Monte Carlo Rally. Næste deltager på rampen, start nummer 148, er Jens Kandrup og hans søn Christian Flensborg Jørgensen. De kører i en Alfa Romeo Alfetta GTV fra 1977. Jens Kandrup har tidligere deltaget i Monte Carlo Rally, men som observatør, og i år er han chauffør med gode resultater til følge. Vi ønsker dem god tur. Næste deltager, endnu en Porsche. Næste deltager på rampen, start nummer 200, det er et tysk mandskab. Det er
Günther Krause og Jørgen Holzer. De kommer fra Bad Hamburg, som er et stoppested undervejs på vej til Frankrig.